Hej, jeg hedder Thomas Jeshøj og er salgsdirektør i dag hos IP Vision. Jeg har 15 mand under mig. Og IP Vision i dag er en telekommunikationsvirksomhed, som leverer en masse spændende løsninger til erhvervslivet. Vi har i dag 42 SuperOffice licenser, som er bredt ud på forskellige afdelinger. IP Vision har de sidste 10 år kørt med SuperOffice. Det er jo et godt intuitivt system til selv den mest ustrukturerede sælger. Så derfor har vi kørt videre med det. Og senere så har det været logisk for os hele tiden at være med på de nyeste versioner, og selvfølgelig også komme op i skyen. Det er fordi vi selv har en cloud-strategi, og vores eget telefonisystem ligger i skyen. Men selvfølgelig også fordi, at det giver en masse fordele at gå i skyen. Blandt andet at opdateringen sker sig selv. Vi skal ikke selv rode ved server, vi skal ikke supportere server. Så er der en masse GDPR-ting, som hjælper os rigtig meget. Så derfor har det givet rigtig, rigtig god mening at gå over på en cloud-løsning. I forbindelse med migrering, der kiggede vi selvfølgelig ind i processen for, om der var noget, vi kunne optimere på. Og vi har selvfølgelig kigget kritisk på vores data. Vi har også renset dataen en del. Vi har kigget ind i, hvad for nogle processer, vi kunne gøre skarpere efterfølgende. Både på salgsguide og diverse andre ting, som vi havde poleret i forvejen, men man kan altid fintune delen. Mange går og tror, at det er en stor proces at migrere det her, men det viser faktisk at være helt forkert antaget. Faktisk så har brugerne stort set ikke mærket forskel, og det gik rigtig, rigtig fint. Og det vi specielt har oplevet, det er jo det her, at det er nemt at komme over og få forskellige ting i App Store. Blandt andet har vi jo fået NPS, kundetilfredshedsundersøgelse, hvor vi meget, meget nemt nu kan tracke det ind i systemet og få fuldt op på de her undersøgelser, og det har givet en kæmpe mere værdi for os. Og derudover så er det jo nemt, når det er en cloud-løsning, at vi kan få det over. Man bare via en browser kan tilgå SuperOffice hvor som helst. Så der er rigtig mange gode, nemme ting ved at skifte over, som hurtigt kan give rigtig mange gode forretningskritisk tiltag, som giver bundlinje. Så alt i alt, så kan man sige, med alle de fordele, der har været, og den nemme migrering, så kan jeg klart anbefale, at man skifter over til skyen, så man får den rigtige løsning for fremtiden.